Jeg er hverken præst eller teolog. Skal jeg være ærlig, er jeg faktisk ikke ret klog. Jeg kan ikke Bibelen udenad, men jeg kan et vers, det gør mig så glad. For der er ingen fordømmelse for mig, der er i Kristus Jesus. Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er Jesus Krist. Jeg har aldrig været i Kina eller i Peru. Jeg er aldrig blevet fængslet på grund af min tro. Men jeg blev dømt så kedelig og stiv. Men aldrig dømt af Gud, nej, og det er fordi at der er ingen fordømmelse for mig, der er i Kristus Jesus. Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er Jesus Krist. Der er sikkert dem, der tænker, den mand er unormal. Der er sikkert dem, der tænker, at den mand er gal. Og ja, jeg ved, måske er jeg til grin, men hvad gør det, når I Guds rige? Der er jeg fri, for der er ingen fordømmelse for mig. Der er i Kristus Jesus. Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er Jesus Krist. Men jeg er ingen stjerne og ingen rockidol. Skal jeg være ærlig, ønsker jeg faktisk slet ikke at blive nogen, for jeg er lykkelig, når jeg tænker mig om. Men jeg er købt fri for synd og dødens dom. For der er ingen fordømmelse for mig, der er i Kristus Jesus. Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er i Kristus Jesus. Nej, der er ingen fordømmelse for mig, der er Så halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, ja, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. For der er ingen fordømmelse for mig, der er i Kristus Jesus. Når der er ingen fordømmelse for mig, der er